Okay. Vi er i København. Ja. Der kom der en båd. 2 både. Wow. Lad videre. Hej. Okay, vi er stadig i København. Vi kan se mange både. Vi er gået i færre til at komme herover. Se en af vores videoer, hvor der er vand, hvor vi kører i en færre. Ja. Og så nu laver... Er du færdig? Nej, Altså nu kommer der nogle andre. det, Og der er nogen, der er og der er der en bus, Ja. og så er der også flere både. Og der er nogen, der... Okay, vi er lige vendt skærmen rundt, sådan I kan se os. Se, vi er stadig i København. Ja. Den her video, der er taget over 1 minut nu, men der er så også lige noget. Og så kan vi se 2 skib, som I ikke kan se. Vil I gerne se dem? Okay. Okay. Der kom der båd. Hvor vel? Sådan.